Oliver på Det Nye Teater. Pressen skrev, charmerende og meget vellykket. En ubetinget god oplevelse. Fremragende musical. Det Nye Teaters nye hitmusical. Drøn flot aften. Fremskaff en billet eller stjæl en. Rørende og en fryd for øjet. Pragtopsætning. Flot og fornøjelig. Emma er overskud og fortælleglæde. Veludført og fejende flot. Køb din billet nu på denyteater.dk eller på 33 25 50 75.